So I'm telling. Så man kan høre det på videoen. Det er så man hører. Det er baby. Ja. Okay, jeg ved ikke, hvis man hænder det. Jeg kan Yeah.
Thank you.
What's up? That's cool. If member. Yeah. Det bliver meget mærkelig video til Facebook. Jo, sådan. Ja. Er der helt? Jamen, hvad skal jeg? Frit? Jeg har musik til på den. Bare dans fri. Jeg er ligeglad med, hvad du danser. Okay. Nej, hvad så Facebook? Jeg har en dårlig hårdag. Du har bare en dårlig dag i alt i alt. Det er snart kvarter langt. Music. What's up? Jeg vil danse til... Hvad så? Facebook? Skal jeg den? Her. Så er vi klar, Facebook. Det er remix, det her. Ja. Det var det der chilen. Sweeney. Hun står bare og bevæger den ene arm, mens hun svinger. Det var helt væk. Kan du
Hun er ude at fisk. Jeg mener, helt seriøst, Ville. Jeg er ikke meget bedre selv, men okay, Ville. Stop. Min tur. For mig. Jeg har den på plads. Og nu kommer Andreas. Hvad sang du her? Du får Mike Jackson bad. Jeg klarer det heller godt godt, hva? Den der gang. Det er, der har musikken. Og det kører. Yeah. Og det kører. Hvad? Hallo, skal du have den sådan der bagfryses der? Nej, lave den der bagfryses der, før hvor det gulvet, hvis du holder den. Ja! Yeah. Prøv om sådan. Han er aldrig fint nok. Hvad kom så? Sådan. Her skal den. Hvis du skal lave den her. Jeg kunne ikke så meget danse, men jeg aldrig gået til dans. Det giver sig selv. Ja. Hey again. Det er babyface, det her. Baby! Hey. Hun går lidt længere tid end mig. Det er vildt. Okay, vildt, det er bare Hawaii. Hvad? Jeg tror, det er på Hawaii. Min nå federe, jeg kunne sparke højere. Skal vi skifte? Pause. Vi får Nick & Jay, boing. Nick & Jay. Kom, Anders. Jeg er lidt så til pig og gay. Du ved, der kommer et kugle. Det ved jeg ikke. Måske må du komme halvvejs op, det ved jeg ikke. Jeg er ikke sikker. Du kan snurre rundt på gulvet. Snurre rundt på gulvet. Ja! Ja? Hov. Hey, det var mig. Jeg kan så ikke mere, men jeg pokker. Over til Pernille. Okay, hun skal lige finde en sang, hvor der vi går en tur i fris. Endnu en pig og gay sang. Dem har vi hørt mange af. Åh, oh, vi har snart 21 minutter stands, Pernille.
Oh no. Oh no, billig mand. Kan du ikke noget? Prøv at lave en værmølle, jeg vil se om du kan komme højere op end mig. Jeg kunne næsten sparke til diskokuglen. Tror jeg. Det føles sådan. Okay, vi slutter, når den bliver en halv time lang. Du skal til, når du vil skifte. Vi tager en runde for at se fra alle vinkler. Ja, det er fra alle vinkler. Også lige fra ovenover. Jeg kan ikke lige komme op på diskokuglen, men det må jeg leve med. Jo, jeg kunne godt kravle op, hvis jeg måtte kravle op på den der. Kom nu, du står bare stille. Det er bare det, du danser med en overfrak. Det virker altså lidt lamt. Du kan sparke med anden. Hvad er det, der er Hitlerpinten? Du kan bare stå stille hele tiden. Du står bare stille. Kan du finde maven? Skal vi skifte? PUA, det er helt seriøst, mand. Ballet. Du vælger at slutte af med ballet. Okay, jeg vil ikke sige, at jeg kan gøre bedre selv, men... Jeg synes, ballet, det er svagt, Dille. Det er svagt. Jeg keder mig. Det går i hvert fald. Det gør jeg godt nok godt selv. Først vil jeg... Okay, vi tager 5 minutter stands hver. Du har snart taget 5 minutter. Kom, så der er 30 sekunder igen. Har du noget federe musik? Ah, okay, det er fint nok. Det er pop. Det er fint. Vi skulle have haft Carina med, så kunne jeg lave en trio. Sådan, 5 minutter. Skift op. Freak it like me. Jo, jo. Ja. Ja, ja. Jeg kan næsten gå i spil, måske. Eller spagat. Wow.
Ja. Prøv at snurre rundt om min, ja. Prøv at snurre rundt om min, dem gør noget, ja, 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 og sådan noget gør. Ja. Okay, okay. Snart. 26, 45, 46, 47. Vi tager os begge to fødder med, hvis der. Kom så. Vi laver den der. Kian. Kom så. Fodkamp. Fuld fight! Det gad os meget godt. Og fuld fight! Hvad kan vi ellers? Vi skal næsten have et eller andet sammen. Ja. Jo, du sætter den. Ja, nej, hallo, du... Ja, nej. Et eller andet, for eksempel hvis jeg trækker dig igennem benen, og så hopper du op. Kan man ikke det der, hvor man sætter den her? Vi skal længere bagud. Prøv at gå bagud. Bagud, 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 bagud. Det er fint. Ja, den der, den står om. Vi har snart en halv time. Nej, jo, men det er snart en halv time og et minut. Ja, der slutter vi filmen.